asfalten i Nordkalifornien er af ringe kvalitet kontra så mange andre steder. Meget sådan grov. Jeg kan tydeligt huske, at jeg kører forrest, fordi jeg tænkte, at jeg var sådan lidt en frisky på de der longboards. Jeg havde ligesom gjort det ret meget og får rigtig meget fart på og tager den i en lige linje fuld smadret. Vi overhaler nogle biler, så vi har nok kørt den 40-50 km i timen eller sådan noget den stil. Første bakke, den var lige på grænsen, men det gik. Og så tænkte jeg, okay, fuck det her, så tager vi sgu også den næste, fordi nu gik det. Går den, så går den, ikke? Det er jo den der klassiske adrenalintrang, som er så svær at modsige sig, når man har dyrket rigtig meget ekstremsport. Jeg tror faktisk, måske Mikkel, en af gutterne, han råbte et eller andet med, prøv lige at pause eller et eller andet. Men jeg fortsatte bare. Næste bakke, jeg kører ud over der kan jeg mærke, at jeg ret hurtigt kommer op på samme hastighed, som jeg havde på den første bakke. Og bordet begynder virkelig at vibrere meget. Det bevæger sig helt op i kroppen. Okay, nu går det rigtig, rigtig stærkt. Det her, det er absolut ud af kontrol. Nu bliver du nødt til at reagere. Og der er også nogle store snedriver ude i siden af vejen, så jeg tænker, okay, hvis jeg nu kan køre ud og ligesom få smidt bordet, så kan jeg måske ligesom sådan lande i en snedrive, eller sådan løbe op af en snedrive, eller jeg ved ikke, hvad jeg havde tænkt mig, men et eller andet noget, jeg i hvert fald har tænkt i den dur. Og der ligger så bare en masse grus. Fra at bordet ligesom forsvinder under mine fødder, til at jeg skraber hen ad asfalten, det er jo split sekund. Jeg kan bare huske, at jeg var sådan lidt, åh, for helvede. Jeg er fuldstændig lammet af chokket, og tænker, nå, fuck, det er fint nok at gå hen og samle min kasket op. Og så lige pludselig, så forsvinder alt lyd. Og så kommer min kammerat løbende og sådan, dude, har du set din arm? Og jeg kigger ned på min arm, og hele underarmen er væk, og så han sådan, og dit knæ. Og så kigger jeg ned, og mine bukser er smadret, og hele knæet på venstre knæ er væk. Og altså, huden er skrællet af en centimeters tykkelse eller sådan noget, ikke? Og der sidder sten. Og så i det øjeblik, der kommer smerten fuldstændig ukontrollerbar vældende ind over mig. Og lige pludselig går det op for mig, okay, fuck, den er rivende gal. Jeg havde kun en skisportsforsikring eller en ekstremsportsforsikring, som galt på bjerget. Så vi tog en hurtig beslutning om, at det kunne vi godt selv klare. Og så min kammerat, han sagde, at det fikser jeg. Og så skurede han mine åbne, blødende kødsår for asfalt og sten og jord og hvad der ellers var. Og der var også ikke noget hud tilbage, så han skurede bare ned i musklerne. Men ja, det var ikke lige den smarteste dag. Bedre han næste gang, din fucking idiot.